Hej, jeg hedder Lukas, og det der er min lighter. Jeg elsker min lighter. Jeg bruger min lighter til mange ting. Så for eksempel, så tager jeg i kiosken nogle gange, og så køber jeg en Faxe Kondi. Og så bruger jeg min lighter til at åbne min Faxe Kondi. Nogle gange, så kan jeg finde på at kaste min lighter. Men det går aldrig godt. Jeg elsker min lighter, men jeg kan også tabe den. Så bliver jeg gal. Så hamrer jeg bare løs på min lighter. Jeg elsker også bondegården og dets dyr. Jeg elsker at age gederne. Se, hønen danser velkomstdans for mig. Jeg bruger min lighter til at tænde min cigaret på bondegården. Jeg elsker min lighter, og jeg har den altid i lommen.